Og jeg er tilbage igen, og som altid i ARK, så går tingene ikke helt som man planlægger. Så jeg var egentlig i gang med noget stille og roligt byggeri, og så var der en, der havde brug for min hjælp. Så lad os lige tage over og se, om vi kan hjælpe den gode el. Jeg er ikke helt klar over, hvad hans problem er, men det finder vi jo ud af, når vi er fremme. Halløjsa, og velkommen til endnu en omgang ARK Survival Evolved modded. Det er Svik her, som gør klar til at underholde dig, og kun dig. Sådan en 20-25-30 minutter, afhængig af hvad der sker. Fordi det ved man aldrig i ARK, og det er noget af det, jeg virkelig godt kan lide. Jeg er stadigvæk vild med, at mit hår det kan gøre sådan her. Den her episode bliver optaget forholdsvis samtidig med en af de foregående episoder. Ikke den sidste, I så, men den forrige. Og derfor har jeg ikke set forslag til navne på de her to hajer, Megalodons, som vi tæmmede. Så der bliver ingen navngivninger i dag. Overhovedet ingen navngivninger. Nej, overhovedet ikke. Og heller ikke til tribesfolk har jeg bestemt mig for, fordi når vi ikke skal navngive dyr, så navngiver vi heller ikke en tribesperson. Så det må I altså bare undvære, nemlig. Men jeg har lidt en lille bit plan, fordi der var en, der foreslog, at man noget man kunne lave. At der faktisk var flere forslag til hvad man kunne lave, men en foreslog en rigtig god ting, fordi der er en her på serveren, ikke også, som har drillet mig en lille bit smule, ikke så meget herinde, men på den almindelige server, The Island Mappet, der har han været sådan lidt efter mig, og det må man gerne, fordi drillerier, det er altid sket. Men jeg har ikke fået hævnet mig endnu. den går altså ikke, venner. Man driller ikke gode gamle Svik uden at risikere at få en hævner. Det er helt stensikkert. Så det skal vi i hvert fald i dag. Og så har jeg lidt en plan om, at vi skal ud og se, hvad der er, og om der skulle være et eller andet spændende dyr, som vi kunne tæmme os. Vi skal have et nyt dyr til flokken, og jeg ved godt, hvad jeg godt kunne tænke mig at finde, men det er ikke sikkert, at vi lige kan finde det. Det må vi lige se. Så, men for at kunne lave denne prank, så skal vi lige have forberedt noget. Og jeg skal lige se en gang, Jeg har lært alle mulige ting. Det kunne også være sjovt på et eller andet tidspunkt at prøve at lave de her tribes hat her. Hvad skal vi bruge til det? Noget prime hat og call to arms. Okay, call to arms, det lyder som om, at vi skal have nakket et eller andet for at kunne lave sådan en. Det bliver nok ikke lige forløb. Så har jeg også en workbench. Det har jeg heller ikke fået lavet. Men vi skal ikke bygge så meget i dag. Hvis jeg nu skrev et eller andet her, så kunne det være, at det var lidt nemmere, fordi at der er ved at være rimelig meget. Vi skal have sådan en træskilt, vi skal bruge stråfiber og træ. Ja, det vidste jeg vel egentlig godt, det der. Det kommer vel ikke som noget choksvig, at du skal bruge stråfiber og træ. Der er den der uhyggelige lyd der. Vi skal have noget fiber. Tag lige noget fiber. Og har vi noget strå? Det skal lige passe, vi ikke har noget strå, men så går vi bare ud og fælder træ. Det er ikke. Vi har det skiltene. Hvorfor? Vi har skilte. Vi har masser af skilte. Vi tager skilte med. Og så smider vi lige det der, vi har noget prime meat med. Det der, det skal vi ikke bruge til noget. Og det var de her awesome nattesynsbriller, dem kan vi tage med. Og det her, det er fiskestangen, jeg craftede der i 10K Special Part 2 videoen der, inde i den der hemmelige landsby der. Skal vi se en gang. Så har vi det, vi har det. Vi skal have noget maling. Ingen hævn uden maling. Og vi tager lige malerpenslen. Og så skal vi have nogle gode farver. Det var ikke fordi vi havde så forfærdeligt mange fede farver her, var. Så bliver den lilla og gul. Lilla og gul, ja. Det tager vi med. Og så tror jeg sådan set, at vi har det, vi skal bruge. Skilt, lilla og gul. Godt. Så langt, så godt. Så skal vi have noget at flyve på. Hyggelig Mildersen, skal det være dig? Ej, Hyggelig Mildersen, det er ikke fordi, at du er i bad standing eller noget, som det hedder, når rockerne de ikke kan lide hinanden. Men jeg tager altså lige en af de andre. Fordi ellers lige pludselig så er der ballade hop i fuglereden. Fordi så, hvorfor tager du aldrig mig? Hotwing, skal vi tage dig? Ja, fordi vi skal ikke flyve så langt. Så det kan vi godt. Fordi du flyver ikke mega awesome hurtigt, så det er ikke fordi, at du er en super flyver jo. Så det, jeg kan godt lide den der måde, man lige kører op igennem, metallet på der. Men vi skal lige hen til Stargaten. Og så. Okay, jeg skulle have Mildersen. Det er jo dig, jeg skal bruge Mildersen. Ej, vi bruger lige den her til at flyve over til det første sted, vi skal være. Og så tror jeg, når vi skal ud og tæmme noget, så tager vi Mildersen. Selvfølgelig tager vi Mildersen. Naturligvis gør vi det, fordi den er mega awesome.
til at tæmme dyr fra. Sådan der. Det skulle gerne være den rigtige. Whoop-ti-whoop-ti, og så er vi her ved stedet. Hos Serrano. Jay Serrano. Og jeg håber ikke, at jeg spoiler noget for dig, Jay Serrano. Men der er ikke så meget at gøre ved det, hvis det er. Skal vi se engang. Baronen. Og en grøn tribesmand har du fået der her. Og så har Serrano, han kører sådan lidt en han kører lidt sådan en Wall of Fame. Ligesom jeg har mine tribesmand, jeg opkalder efter jer, der kigger med og skriver kommentarer. Og jeg kan se Sas er kommet på her også. Trine Sas. Og det minder mig om, at jeg havde stadig Trine Sas fuldstændig forkert på den tribesmand, du fik. Eller tribespige. Og jeg har altså rettet. Det har jeg helt glemt at vise. Det har jeg rettet, for det gik op for mig, at det var stadig helt, helt hen i skoven. Så du ved måske ikke engang, det var dig. Men det her, det er nogle af dem, som skriver kommentarer på Serranos video. Og jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er 10 skilt med svik, fordi jeg skriver mange kommentarer. nu må vi lige se, om han ligger herinde. Fordi ellers, det gør han. Han ligger der. Åh, ja nej, du ligger der. Og du ser så uskyldig ud, ikke også? Jeg er i hvert fald meget uskyldig. Nu skal I bare se her. Nu tager vi lige penslen. Vi skal have den her på, og så skal vi have en pensel på. Sådan der. Og så skal vi lige ned og se. Skal vi se her. Så, Serrano. Så skal du males. Og det bliver ikke kønt eller noget. Nej! Det var slet ikke det her, jeg ville. Det var slet ikke det her, jeg ville. Jeg skal ikke male ham på den måde. Det var det. Ah, svik for pokker da. Vi skal lige tilbage. Jeg skal lige tilbage igen og hente det, som jeg rent faktisk skulle bruge. Så vi ses lige om lidt. Sådan, så lykkedes det for mig at lige få fat i det, vi skulle bruge. Og kan I gætte, hvad vi skal? Nemlig. Nu skal vi se, om vi kan få lov til at klippe ham der, Serrano, en enkelt gang. Okay, jeg prøver mig ikke om, at det er mig, der kommer frem. Det er dig, vi skal have klip. Okay, hvis jeg nu klipper noget nu. Hvorfor kan man ikke det? Ej, det er virkelig nedtur, hvis jeg ikke kan klippe ham. Jeg tror faktisk, det er mig selv, jeg klipper, hvis det er lige nu. Og det er ikke meningen. Det er ikke meningen. Det er ikke mig selv. Det er ikke mig selv. Hvorfor? Nu har vi ham. Nu er det ham. Han er også noget bonghår ligesom mig. Hvad skal han have? Han skal have noget gul hår. Yes. Og så skal han ikke være den der. Han skal have mohikaner. Yes. Sådan der. Ja, og så står der her. Håret vil blive sat. Blive simpelthen forsvinden, når det er, at det bliver med en ændret hårstil. Og så herover. Så skal vi have lilla skæg, og så skal vi have... Han har det der goatee der, ikke? Men vi skal have mustache. Sådan der. Accepter. Bingo bango. Og du fatter ikke, hvad der er sket, Serrano, når det er, at du vågner op. Men. Du får noget hjælp. Du skal nok få noget hjælp, fordi vi sætter et skilt. Nu skal I bare se. Nu starter vi noget rigtig, rigtig sjovt. Vi sætter lige dig her. Sådan der, og så skriver vi. Hvad skal vi skrive? Vi skriver Wagner. Din maskov. Nå. Vores. Her, jeg skulle lige til at skrive vores kilt. Wagner vores her. Så vågner Serrano, finder ud af, at der er sket noget forfærdeligt med ham selv og hans frisyrer, og så står der Wagner også her, og så lader han det gå ud over Wagner. Jeg glæder mig så meget til at se, hvad der så sker med Wagner. Det bliver mega awesome. Jeg er sikker på, at hvis jeg følger med på Serranos kanal, så vil I kunne se, hvad han laver. Ellers så skal jeg prøve at holde opdateret, men tjek bare lige Serranos kanal ud, hvis det er, fordi der må komme en hævner der. Det bliver der simpelthen nødt til. Det er der er ikke andet for. Okay, du larmer altså lidt Hot Wing. Hot Wing, det er et fedt navn. Jeg synes virkelig, Hot Wing er et fedt navn. Du har fået level. Men vi dialer lige op til os selv, og så... Mens den gør det, så kan vi lige... Hvad skal du have? Du skal have noget mere skade. Sådan der. Yes. Det er ikke den vildeste
hvad hedder de, Firebird, vi har fået tæmmet os her. Okay. Nu fejler den der lidt igen. Det har jeg prøvet før, faktisk. Det drillede os også på et tidligere tidspunkt. Okay, nu skal vi lige have det. Okay. Har vi den fremme? Nej, det har vi tydeligvis ikke. Vi prøver lige en gang til. Sådan der. Så, nu ser det ud som om, nu kommer den. Det var nok fordi, at jeg gjorde alt muligt andet. Det skulle jeg nok ikke have gjort. Bingo! Og vi flyver! Okay, det ser lidt sjovt ud. Sådan der. Så kommer vi hjem igen. Og nu bliver du altså lige placeret herop, og så skal vi ellers ud og finde noget at tæmme. Jep, det skal vi. Og så håber jeg bare, at det kunne være, at jeg snart skulle overveje at simpelthen have et kibbeltable med mig. Det kunne være, at man skulle tage det med. Det tror jeg vil crafte et ekstra kibbeltable og en foundation, man kan tage med. Og lige gøre klar, og så flyve et eller andet sted hen og se, om jeg kan finde noget, vi kan tæmme. Og så er jeg tilbage lige om lidt. Jeg er tilbage igen. Og jeg har de her mega fede awesome night vision goggles på. Og ja, jeg har faktisk fundet noget dernede. Gå ved, om man kan bruge kikkerten. Åh, det kan man godt. Hvor nice. Jeg har fundet det dyr, som jeg egentlig gerne vil tæmme. Og det er godt nok kun en level 80, men det er fuldstændig ligegyldigt. Det var ikke den, jeg skulle trykke på. Det var den her, jeg skulle trykke på. Det var den her. Fordi at det, vi skal, det er lidt for sjov. Det er en lidt for sjov tæmning. Det ville selvfølgelig være federe, hvis det var en alfa. Men nu er det ikke en alfa, jeg har fået øje på hernede. Og det ser nogenlunde safe ud. Vi er over ved Red... Oh, der er også en derovre. Det kunne være, den var federe. Lad os lige se en gang. Hvor er du henne? Det er en 160, og der er en lille unge der. Og er det din lille unge... Eller er det den anden? Så er du kommet lidt væk. Vi tager selvfølgelig 160, og når der er to at vælge imellem, så tager vi selvfølgelig den, der er højeste level. Sådan der. Så skal vi bare se, hvor blev du af? Du er lige der. Går du lige så stille og roligt, og du ved slet ikke, om lidt, så er du vores. Og der er også en til bord der. Sådan der. Bingo banko. Så er den nede. Så tjekker vi lige, er der noget farligt? Ej, der er ikke umiddelbart noget farligt. Hvad var det, der gik derovre? Vi lander. Nu ved jeg ikke lige om... Jeg håber, I kan holde ud at se på det her. Jeg tænker, vi gør det lidt sådan her, fordi jeg er ikke alene på serveren mere, og jeg har det lidt sådan, at det er ikke sikkert, at den anden, der er på serveren, lige synes, at det er fedt, hvis vi det er. Jeg ved ikke, om du spiser kød. Spiser du kød? Det gør du. Vi har tæmmet en bjørn. Og normalt, så skal I jo give navne, men der er allerede en, der har fået kommet med forslag til det her. Bamse, velkommen til. Kan vi lige lukke ned for dig? Og du skal ikke følge efter mig mere. Sådan der. Sådan der. For dig tager vi simpelthen med på hyggelige Mildersen, hvis vi kan. Og det burde vi kunne. Kan vi komme ned og samle det op? Fik vi dig med? Ja, vi har fået Bamse med. Og nu vil jeg flyve Bamse hjem til basen. Og så skal vi lige have en ven til Bamse. Og så kan vi, mens jeg flyver tilbage, lige gætte lidt på, hvad... Kunne det være for en ven, vi skal have til Bamse? Så vi ses lige om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen. Og som altid i Ark, så går tingene ikke helt som man planlægger. Så jeg var egentlig i gang med noget stille og roligt byggeri. Og så var der en, der havde brug for min hjælp. Så lad os lige tage over og se, om vi kan hjælpe den gode el. Jeg er ikke helt klar over, hvad hans problem er. Men det finder vi jo ud af, når vi er fremme. Og så må vi se, om vi magter det her med tordenskrald. Eller om jeg skulle have haft noget andet med. Men nu har jeg ikke nogen Stargate, så jeg kunne ikke tage Egon med derover. Ja, 80-20. Ja, men jeg går ud fra, at du bor nogenlunde samme sted som sidst. Åh, hvad var det? Ej, nej, det har jeg ikke tid til nu. Jeg har ikke tid til det nu. Jeg håber lidt, det er hernede et eller andet sted. Det kunne være, at vi lige skulle kigge på kortet. 80, 20, 80 og 20. Ja, det er nogenlunde der. Det er der nogenlunde der, hvor han bor. Oh, der var der Stargate. Ah. Nej, det er jo ikke her. Okay, vi skal længere ned ad stranden.
Vi skal længere ned ad stranden. Modsat Stargate'en. Der, der har vi alien. Vi har alien der. Jeg tror, han gerne vil tæmme den her. Okay, det var ikke fordi, det var så svært. Men jeg ved ikke, om han har kibbel til det. Vi må lige se, hvad han svarer. Den gode elgebasse her. Hold op, han ser altså awesome ud. Nå, han vil gerne have kibbel. Jeg får lige styr på, hvad det er for noget kibbel. Der skal jeg lige tabe ud for at tjekke op på Vikvien. Og så er jeg tilbage lige om lidt. Hvem er jeg? Skal lige se en gang. Hvad har den i af mad? Spiser den det? Ja. Så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg er tilbage igen, og det er Karno-æg, der skal bruges. Og Brontobas, du skal ikke komme og forstyrre alien her. Og jeg holder lige øje med Torborn. Nå, det ser fint nok ud. Det ser fint nok ud med Torborn her. Og jeg troede, vi skulle slås, men det skulle vi slet ikke. Vi skulle slet ikke slås. Nu skal han bare lige lave sådan noget... noget Karno-kibbel, og så får han sådan en trike-bass der. Og hvad level var den egentlig i? 340. Åh, den er, det er altså også rimelig vildt. Hvordan han kan finde ud af det? Fremstilling. Det, hvis han ikke er vant til at bruge det, så kan det selvfølgelig godt være lidt... skal vi se en gang. Jeg tror, det står i... Kompi. Karno. Og det var ikke mange. Hvor mange skal vi bruge til det? Okay. Vi producerer lige de her to her. Vi ser lige, om vi får styr på det. Det kan være, at jeg lige skal mine noget metal til ham. Og så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Og vi fik tæmmet en alpha trike til den gode el. Yes, yes, yes. Jeg ved ikke, om det her overhovedet kommer med, fordi det kommer lidt an på, om... Nå ja, vi skal lige have vores metal med her. Det kommer lidt an på, om hvornår han lægger den episode. Det skal jeg lige have fundet ud af, så jeg ikke spoiler noget for ham. Sådan der. Vi fik hjulpet den gode el, og nu skal vi tilbage. Og jeg skal lige have gjort det færdigt, jeg var i gang med. Og så ses vi lige om lidt. Og jeg er tilbage igen, og hold op. Jeg kan godt sige til jer, det har virkelig taget lang tid. Jeg tror, jeg har brugt over en time fra, jeg forlod jer sidste gang, og så til nu, og jeg har måttet få hjælp. Yes, alien har nemlig været over at hjælpe mig til gengæld for, at jeg hjælper ham. Det var super fedt og hyggeligt, at han lige kom forbi min base og gav en hånd med. Jeg skal lige se en gang, har jeg gammer på? Ja, jeg havde gammer på, og det behøver vi ikke, for det er blevet dag igen. Men nu skal I bare se, hvad jeg har lavet. Prøv lige at se. Og nu er jeg tørstig. Sådan, vi tager en tår drik. Har I set Bamse? Det tog altså lige noget tid. Jeg synes selv, at det blev rigtig, rigtig, rigtig flot. Men ja, mens jeg var i gang med Bamse, ikke, så var det sådan, åh nej, jeg magter det simpelthen ikke, det her maleri her. Ikke? Så jeg spurgte, om der var nogen, der ville tjene 5. Og det ville Alien godt. Så han har malet kylling, som jeg lige var ude at tæmme. Det tænker jeg, det behøver vi ikke at have på kamera, for at tæmme en dodo, det er nok det mest kedelige og ligegyldige overhovedet. Og så har jeg bygget et hus. Jeg har altså ikke malet huset endnu, venner. Men jeg synes, at I skal komme med forslag til, hvad farver skal huset være. Skal væggene have en farve, skal porten have en anden, og skal taget have en tredje, eller skal det bare være sådan her? Det må I gerne skrive en kommentar på, så maler jeg det i de farver, som I foreslår. Men nu har I et hus i her. Bamse og Kylling har deres eget hus. Og der er madsymbol over, så du får mad, fordi der står madkast derhen til min gigantor der. Skal vi lige se en gang.
Sådan der. Har det ikke sit eget? Det tror jeg nok. Så er Bamse blevet en ting, og kylling er blevet en ting, og Bamses hus er blevet en ting. Jeg synes, det var ret sjovt lige at lave det, og vi skulle da lige have en Bamse også. Så, og nu har jeg brug for min hjælp. Men ved I hvad, venner? Vi får ikke mere for den her episode. Vi nåede at pranke lidt, vi nåede at få tæmmet også et par nye dino, og vi nåede at hjælpe alien med at tæmme en dino. Så alt i alt, så synes jeg, det har været en super fed episode, det her. Nu hopper jeg bare igen. Så vi kan lade være med det, der hopper i. Din ser bliver irriteret, så løber jeg du i stedet for. Så håret, det er så sjovt. Jeg ved ikke rigtigt. I må også gerne komme med et forslag til, om jeg skal skifte hårfarve og frisyre. Kan I ikke lige komme med et forslag til det også? Så... ja, okay, det kunne man måske lige sige sig selv. Nå. I får ikke mere? Husk at skrive en kommentar med farve på huset og min frisyre. Og ellers så bare have det mega, mega fedt. Og tryk på like-knappen, hvis I kunne lide det. Og så glæder jeg mig bare til, at vi ses igen. Nu er jeg lige ved at sige det. I den her uge, venner, der kommer der altså ikke måtte ark hver dag. Jeg regner med at lægge 3-4 episoder op. Så tirsdag og torsdag, der bliver det arkfri dag i hvert fald. Og så må vi lige se, hvad der ellers sker. Men indtil vi ses herinde, så have det rigtig godt. Hej, hej!